Køkkenalrummet er det sted, hvor livet leves. Berbel Emfang gør netop dette sted i huset endnu mere behageligt. Med det enestående patenterede Berbel-princip fjernes dårlig lugt, kogedamp og fedtpartikler absolut pålideligt, hurtigt og stille. Fordi ren luft er vores passion. Ved madlavning opstår dampe, der består af luft, vand og fedt. I køkkenalrummet lægger de sig på overfladerne og er vanskelige at få fjernet. Med den nye Berbel-teknik opfanges dampen mere effektivt end tidligere. For Berbel Emfang har ikke et almindeligt fedtfilter, som ofte er i vejen for luften og hurtigt tilstoppes. Ved Berbel-princippet opsuges dampen kraftigt via en smal, men yderst effektiv spalte. På Emfangets indgang accelereres luften kraftigt og udsuges via to buer. Med centrifugens fysiske kraft slynges fedtpartiklerne ud af luften. De udskilles effektivt og opsamles i skålen af rustfrit stål. Mere end 95% af fedtet opsamles således. Luften kan slippe uhindret ud. Ved recirkulation er der i Emfangets øverste del anbragt et effektivt Berbel-aktivt kulfilter. Det er, sammenlignet med almindelige filtre, meget større og mere kompakt. Det specielle aktive kul med ekstra stor volumen kan således binde op til 97% af de generende lugte. Foruden Emfang med recirkulation fås også Berbel Emfang til udluftning. Vigtigt er her, at hullet i muren ikke udgør en kuldebro, men beskyttes med en varmeisoleret Berbel murkasse. Den åbnes først, når der tændes for Emfanget, og lukkes automatisk, så snart Emfanget lukkes igen. Det er meget let at rengøre Emfanget efter brug. Klap den bare op og tør snavset af. Den mest effektive luftrensning, siden der findes Emfang. Med centrifugalkraft, uden fedtfilter.